Ja. Hej Sofie. Goddag. En rigtig mafia boss. Boss. Ja, det er Bob. Ja. Du skal jo snart til afsted. Ja, så mig og Kevin, vi har sgu lavet en kæmpe overraskelse til dig. Som en lille farvel på tur og ja. Afskedsgave. Ja, det kan jo. Jo, det er sådan lidt. Afskedsgave. Ja. Og vi kommer sgu ikke til at savne dig. Ja, det gør vi, ja. Og ja, men det rigtige, eller det vi godt vil sige til dig, det er, at bag den her dør, så den dør, så er der en kæmpe overraskelse til dig. Så gå lige hen og se, hvad der er der. Hej Sofie. Hej. Så søde som vi er, så har vi sgu valgt at holde en lille overraskelse for dig. Fuck, vi er søde. Mega søde. Og her kommer den. Yo, yo, hvor, yo. Når natten falder på her, hen over KBH, står jeg og rocker hele stedet med mit Batman flow. Alle er velkommen her. Hej. Hej. Jeg er Mathias. Jeg er Kevin. Og velkommen til Sofies afskedsfest. Og vi har pissegodt vildt, vi er der. Vi er så glade, at I kan komme og være pisse stive sammen med os. Ja, og vi skal altså fucking fedt, hvis vi har været væk i 10 måneder. Men vi vil bare sige, få lige ryddet op. Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Kevin. Han filmer os jo allerede. En kæmpe røv. Ej, og hun får tilbud. For din røv, den ser perfekt ud. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Det er noget løgn. Men nu kommer den dag, hvor du skal rejse. Din lille tykke tøs. Ja. Men ja. Yeah. Men jeg kan slet ikke huske det, men dengang du var mega lille. Kan du huske det der A38? Det kan jeg ikke. Kan jeg ikke? Kan jeg ikke selvom det? Jeg tror, hun spiste ret meget. Gjorde hun ikke det? Det ved jeg ikke. Gjorde du? Hun levede nærmest den. Vi gav dem kødsås, da hun var lille. Proppede lige sådan en kødbold lige væk ind. Ja, og gemmer resten til senere. Det er jeg i hvert fald, gjort. Ja, det smager også godt. Ja, det er skævendt. Ja. Du ved, ham er altid noget. Jeg er ikke så meget til spaghetti med kødboller. Ej, jeg ved du... Pizza. Jeg vil hellere have hestebørn. Kebab og pølse. Jeg vil altså meget hellere have hestebørn gør i min. Ja, så er der sådan noget hvidt creme. Det er sådan der. Nå, ja. Hvidt creme, det er en kæmpe ting. Men skal vi ikke kigge lidt på den gang? Jo, lad os gøre det. Shhh. Best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world. Gør mig lige så lige. Nej. Du må gå hjem alene, den er timer, den bliver set. Den har vi allerede. Der er... Hello there, Miss New Booty. Come on, come on, give it back to me. Lækker, lækker, lækker. Lækker tjæ. Den er ikke... Den er stadig videre, mand. Kom nu. Hun blev skudt af håndledet. Der var den ene, Frederik. Der var den ene, der var den anden. Der var alle de der emmer der. Og så var der ham der, den kamp Patrick der. Han der svenskeren. Hun valgte svensker! Svensker! Landsforræder! Men Sato, kom her. Hey, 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 hey.
of a sudden I forget that I was upset. Can't remember what you did. Whoa! Fuck, man, hvad sker der? Dude, du har skiftet tøj. Hvad det skal du have? What the fuck, man? What the fuck, man? Det er godt. Ja, du også. Jeg kunne virkelig have brugt Big Taste Bacon. Det kunne jeg fandme også godt have et par sodavand egentlig. Ja. Fuck, man. Lækkert. Big Taste. Åh, der er sgu da også her. Det er livet. Du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står under sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står under sig. Yeah. Hvis jeg spørger dig, vil du med mig? For den røv, den er perfekt, og den sidder som den skal. Du kan få, hvad du vil, og du skal have, hvad du skal. Hey, hey. Så tag det af, jo tag det af. Jo tag det af, jo tag det af. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Den her pige er selvsikker. For hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Hun er en 12 ud af 10'er. Hun findes ikke på skalaen, de andre er en 9'er. Hun giver ikke en fuck for, hvad de andre siger. Hun visker i mit øre, ja, de andre piger skriger. Det kunne blive os to, for en røv, den er fejl. Jeg har penge, vi kunne køre fra mig til Strandvejen. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Den her pige er selvsikker. For hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spørger benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Du har en kæmpe røv, og du får tilbud. For din røv, den ser perfekt ud. Du har en kæmpe røv, og du får tilbud. Baby, du ser perfekt ud. Så hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. De står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud.